Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i sondringskapitel, vers 22. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana lawla unzila 'alayna al-mala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Og de, som ikke håber på mødet med os, siger, hvorfor bliver der ikke sendt engle ned til os? Eller hvorfor ser vi ikke vor herre? De er visselig hovmodige og stolte af sig selv, og de har lagt, og de har langt overskredet alle grænser. يوم يرون الملائكة لا بشرى يوم إذن للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. Den dag, hvor de vil se englene, vil der ikke være godt nyt for synderne, og de vil sige, Gud give der var. Gud give der var en stærk mur mellem os og ilden. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Og vi skal komme først til enhver handling, de har øvet, og gøre den til fint støv, der spredes i luften. Ashabul jannati yawma idin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila. Men indbyggerne i paradiset, i paradisets have, skal på den dag have en bedre bolig og et skønnere opholdssted. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Og på den dag skal himlen med skyerne sønderrives, og englene skal stige ned i flok og følge. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. Det sande herredømme tilhører på den dag den nådige Gud, og det vil være en hård dag for de vantro. وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Og den dag vil den uretfærdige bide sig i fingrene og sige, åh, gid jeg var slået ind på vejen sammen med sendebudet. يَا وَيْلَتِي لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذُ فُلَانًا خَلِيلًا. Åh, ved mig, gid jeg ikke havde taget den og den til ven. لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَلُولًا. Han ledte mig visselig vild og bort fra formaningen, efter at den var kommet til mig, og Satan, eller modstanderen, er forræderisk mod mennesket. På gensyn.